Awesome. Som om der mangler noget på min kanal. Noget som jeg ikke har lavet før. Noget nyt. Nu har jeg det. Random blocks. Hver dag. Og måske ikke hver dag, men sådan en random blog en gang imellem, hvor jeg lige kommer med et eller andet, hvad jeg laver. Det kunne fx være sådan en som den her. Bare helvede, der skal også være musik i baggrunden. Det er faktisk en god idé. Musik i mine vlogs. Jeg har det, folkens. Der skal laves vlogs. Og det kan handle om alt muligt, sådan set. Det kunne være hvad som helst. Det kunne være, hvordan jeg redigerer mine videoer. En aften med mig, eller sådan et eller andet. Who knows? Ja, det gør jeg også selvfølgelig, men det. Så det kunne sådan set godt hen at skabe min kanal. Jeg vil ikke engang lave sådan et random vlog. Måske et eller andet. Så. Nu ved jeg det. Så. Men nu jeg er i gang med at lave en vlog, kunne jeg lige så godt lave det her til noget informationsvlog. Så. Let the music roll and let the information flow. Okay, folkens, så noget, der kommer, noget praktisk information på min kanal. Først og fremmest, jeg har delt mange af mine videoer, i hvert fald indtil videre, men der skal nok komme nogle flere playlister. Jeg har delt mine videoer op på playlister, så hvis I vil se en eller anden video med mig lave et eller andet crazy crap shit, så kan I gå ind på min playlist og se, ja, check it, eller Minecraft med forskellige folk og farming. Hvad det nu end kunne være. Så. Sådan bliver godt. Så det er derfor jeg altid skriver ting op, inden jeg laver en vlog. Jo, min 100 sub special, den kommer til at være Outlast. Og jeg ved ikke hvornår videoen kommer op. Den kommer højst sandsynligt op her i morgen eller sådan noget. Det er fordi lyden den er fucked lidt op, fordi jeg har min mikrofon lydindstilling er lige så høj som selve lyden ind i spillet, så det er sådan ret svært at høre mig nogen på nogle punkter. Jeg skal se om jeg kan gøre et eller andet for sådan at gøre det bedre. Så kommer der nok også highlights op på min kanal. Det vil jeg se, om jeg kan ligesom få fedtet ind i mit system og lave highlights. Jeg er ikke så god til det, fordi det er sådan sjældent jeg laver highlights. Men jeg skal se om jeg kan optage gameplays eller sådan et eller andet, så lave highlights ud af det. Det var sjovt nok at prøve, bare lige. Mit hår er virkelig grimt. Det er fordi jeg har sovet her i eftermiddags. Så det er sådan det er virkelig grimt hår jeg har lige nu. Det beklager jeg meget, jeg er så grim. Så der begynder at komme highlights. Så min farming episoder. Dem skal jeg til at lave 40 episoder lange. 40 episoder, ja, jeg laver 40 episoder i hver farming. Det vil sige 3 timers farming hver gang. Det vil jeg nok kunne lide, hva? Nej. Jeg fokuserer. Tak. Jeg skal til at lave 40 minutter lange episoder. Hold så op! Tak. Jeg skal til at lave 40 minutter lange episoder af farming. Det var det jeg prøvede at sige. Godt så. Og det kræver altså lige lidt ekstra arbejde. Så hvis der ikke lige kommer farming op den ene eller den anden dag, eller I lige savner lidt farming og skriver at nu er det snart på tide, lige tage lidt roligt, fordi det tager. Så jeg har brugt det meste af min dag i dag på at rendere bare en episode af farming, fordi det tager simpelthen så shiter lang tid. Det er helt vildt. Fordi ikke nok med at hvis jeg optager i 720p, så lagger det, fordi at det er åbenbart noget crap shit. Men optager 1080p, så skal jeg lige rendere den ekstra gang, fordi det er AVI filer og de fylder altså ret meget. Så det tager lige lidt ekstra tid at redigere det lort. Så be patient my brothers and sisters and everyone in the holy sanctuary. Så det var bestemt det. Så jeg håber vi ses i nærmest fremtid. Og tak fordi I er subscribed til min kanal og været der. Hele 100 subscribers. Det takker jeg mange gange for. Så vi ses forhåbentlig i næste episode af hvad det nu end er. Det bliver lige lavet eller ligger op eller hvad det nu end er. Så jeg er med det DK. Vi ses.